Og ikke mangler skruen, det glemte jeg. Skal jeg kravle. Velkommen og god fredag efter. God fredag aften. Den er 4:30. Inden den her video online er kl. 5. Jeg er lige kommet ind ad døren. Jeg har været i Lidl og handlet for 161. Den der eksterne harddisk er kommet. 2 terabyte til 500 kroner plus fragt. Så man er fremover, jeg skal nok købe dem på 4. De koster så en lille smule under 800, så sparer man altså 200 kroner. Så sparer man 100 kroner, så jeg skal have dem på 4. Men der er altså lige 800 kroner, for de falder jo hele tiden. Så har jeg købt sådan nogle, det er desværre ikke sådan nogle salmiak, men jeg kan finde ud af, der står ikke, hvad for nogle der har været. De har også nogle røde og lysgrønne og sådan noget. Nu har jeg prøvet de mørkeblå her fra Lidl. Det er i hvert fald ikke som jagt. Det er sådan nogle medier, men de smager udmærket. Jeg har også lige købt en pose slik. Men nu har vi alt det der billige brød nede i Lidl, så jeg har ikke været bæren og kaldt franskbrød. Koster 18 kroner, så nu har jeg købt et helt franskbrød til 19 kroner. Jeg har også købt en pose slik. Men alt det her. Det er jo lige blevet ham fredagen for 7.95. Så jeg har altså købt en pose her. Det er jo så nok det, for det blev jo sådan lidt ekstra mange penge. Det er jo mega dyrt. Ja, bare det her slik her kan være, jeg ved ikke, over 40 kroner. Det er også 15 kroner det her. Men det har jeg nu. Jeg har sovet mega sent i nat. Så er det kl. 6 i morgen, så jeg kunne simpelthen ikke komme op. Jeg vågnede sådan helt bevidstløs op. Så jeg satte væk ud til kl. 11, og så trykkede jeg 10 gange på den der snus slummerknap, og så er jeg først op 10:12. Så jeg er mega sent op, men jeg har spillet det der spil Kingdoms, 3,5 time, der har jeg, det lægger jeg også op på. Men jeg tror, jeg går i gang med et nyt spil i aften, der hedder Dawn of Man. Men Lidl har også kartoffelmos, tror jeg, der er så noget med mælk i, så det vil jeg lige prøve. Jeg har et brev af Netto, men den på Netto er der ikke mælk i, men det er meget smart, der er mælkepulver i forvejen. Det giver sådan lidt bedre konsistens. Og de har simpelthen billig smør nede i Lidl, 15 kroner, så der har jeg købt 2 af dem. Og 2 mælk, det er min morgenmad nu. To smør, der har jeg, den holder sig til 29. januar, så. Og en hølsesalat. Jeg har købt sådan en greb light halløj her til 6 kroner. Det var det hele. Så jeg kom lidt ud og fik hentet min harddisk. Det er super godt. Lad os lægge den ind her. Så nu kan jeg bare sådan optage. Nu kan jeg bare sådan optage. Jeg har en 200 gigabyte ledig på den anden der. Det er jo ikke meget, hvis jeg laver 20 gigabyte. Yes. Men lad os smøre sådan noget, for jeg har noget andet smør her. Der har vist noget tilbage. Eller det blev jeg i løbet tør for. Jeg har i hvert fald noget ost. Nej, der havde jeg så ikke noget smør. Det var så godt, jeg købte. Jeg skal ikke have makrelsalat. Jeg ved ikke, lad os tage noget tunsalat. Lad os gemme den her. Det er sådan en kommeost. Jeg tror, jeg kan godt lide sådan noget komme. Det smager fint. Og det der kartoffelmos, jeg har lige sat op her. Men det er Nettos kartoffelmos. Det koster 10 kroner, 3 brev. Den koster 12,5. Der er sådan mælk i. Det må jeg lige finde ud af, hvad det er. Vi har faktisk 2 krebinetter. Jeg tød op i går. Og et halvt glas brun sovs, så jeg kunne godt lave. Men nu er jeg lige sådan dårlig, jeg har ikke fået morgenmad nu. Så jeg kan begynde at stege krebinetter lige. Jeg har ikke engang fået morgenmad. Nå, det var godt nok det underlige video, jeg fik optaget nat her. Det var spejlbilledet natten. Det var sådan set bare for sjov skyld, jeg gik i gang med det. Det er selvfølgelig rigtig nok, kan man lære at redigere sit video. Så kan man altså lave en masse sjov ting. Der er også noget, der hedder videokunstner. Der er nogle mennesker, der bruger video som kunst. Med musik og lyd og sådan noget. Man kan lave rigtig meget med video. Det kan man jo se på musikvideoer.
musikvideoer, kunstvideoer, også reklamer, mange reklamer. Jeg har set rigtig meget efter at gå på YouTube, så jeg har rigtig mange reklamer. Jeg ser jo, hvad for reklamer der er på min YouTube-kanal. Men det er jo kun for mig, det er jo algoritme. Det er jo ikke noget reklame, der bliver vist for alle. Altså, hvad jeg ser af reklamer på YouTube, er ikke det samme som, hvad andre folk ser. Jeg ved ikke, hvad. Det er jo noget med nogle algoritmer og cookies og sådan ting. Yes. Men jeg røg også lige 200 subscriber ned. Det har noget at gøre med, at YouTube har ryddet ud i falske spam-konti. De har slettet en masse konti, så jeg har mistet altså nok over 200 på det. Så men jeg har jo ikke aldrig købt. Jeg har ikke købt nogen falske. Man kan jo sikkert også købe sådan fake YouTube-konti. Så det har jeg altså heldigvis ikke kørt. Det vil altså være lidt pinligt, hvis man har købt 10.000 falske YouTube-følgere, og så man kun har 12.000 subscriber. Så man lige rører nede på, og det tyder ikke være så godt. Det tror jeg, at der er mange, der gør, at de kører så flere hundrede tusind og flere millioner. Yes, men jeg går nok gang med det nye spil, der hedder Dawn of Man. Det er sådan et, man starter istiden, og så skal man starte med sådan en istidslandsby. Jæger og samler ressourcer, og jeg kender ikke spillet, så det bliver da ret sjovt for. Men jeg har jo spillet videre med det der Kingdom-spil, og jeg videre en anden dag, men jeg tror lige venter til noget, til der kommer en anden opdatering til spillet. Inden jeg sådan, der er ikke sådan så meget at lave. Så vi tager en af Tunesalag. Det er så Lidls Tunesalag. Det var så ikke det, jeg skulle have haft. Jeg skulle have haft hønsesalag. Men det er så lang tid siden, jeg har fået Tunesalag. Med en mel til også. Men jeg har betalt i går, det har jeg lavet også video. Jeg har betalt det sidste dårlige online-lån på altså 160%. Det er ikke et online-lån, det er jo kviklån. Man kan ikke kalde til 160 lån. Det har jeg været logget på. Der er jo gældsfri hos dem. Jeg har også logget på et andet sted. Det er til 800%. Der er også gældsfri. Så jeg er gældsfri de steder nu. Det er godt, at mine penge forsvinder jo mega hurtigt. Så den der ekstern harddisk der til 500 kroner, den har jeg altså købt på mit kassekredit, for det er så jo simpelthen så penge, der får der igen, ja. Ja, så jeg skal bruge 500 kroner til en ekstern harddisk, og så skal jeg lige hæve 300 kroner, og så 200 liter, så har jeg altså brugt 1000 kroner. Så jeg har allerede 100.000 kroner, jeg har hævet 200 mere, jeg har 350 kroner i min punkt, og det er altså stadig ingenting. 350 kroner er jo ingenting, det er altså kun 6. december. Og det kan man jo godt lade at handle for 275. Det var bare lige for at have lidt kontanter med på. Så ja, jeg har bare lidt til at bære eller et eller andet der. Så jeg bare føler, at jeg har lidt penge på mig. Yes, jeg har jo også mit Mastercard på mig der, men nu der er jeg kun 500 kroner på. Det er jo også penge. Yes, jeg har fået minus 19.500. Så det kan jeg jo hygge mig med resten af næste år. Og 2020 med at forsøge at få min salg ud i kassen. Det er ikke at stå og rode med her. Nu vil jeg ind og sidde og spise det. Yes, jeg ved ikke hvad jeg venter på snart mere nu, men jeg venter så nok på, jeg venter på at det år bliver færdigt her. Og jeg får betalt mine regninger til januar. Jeg skal jo ikke noget jul. Jeg skal bruge 0 kroner og penge på julegave. Jeg skal ikke holde jul. Jeg har ikke holdt jul. Jeg ved ikke hvad er det. Over 10 år, 15 år siden. Langt mere. Jeg har ikke holdt juleaften. Jeg har ikke været til juleaften langt over 15 år. Så
Sådan er det bare blevet. Mine søster, de har børn, de holder jul for sig selv og sådan noget. Og jeg så jo ikke rigtig min søster også selv før de fik børn, men nu holder de jo jul selv. Så man er til så flytter deres børn jo også hjemmefra, så sidder de. Yes. Klokken er 20:00. Men jeg kom mega sent op. Vi har fået købt et par rigtig billige spil i nat. For 8 euro. Yes, jeg skal lige have en grønrulle. Det er sådan ikke mørk brød for lille. Jeg skulle nok bare købe den med lige normalt. Men jeg har så... Nu har jeg fået den harddisk. Og så bare sådan... Jeg kan ikke spare, men jeg skal bare holde sådan lidt igen op, så nu skal jeg bruge et andet til at skære. Hvad er det bedste med, at du spiser af? Jeg skal også have mine læsbrækker på. Men det er så fredag. Det er en god fredag, når vi kan bare skrive og spille computer. Så kommer det der Down of the Man, det kommer også først efter midnat. Og det tager jo lang tid, inden jeg lærer, hvordan man spiller. Det her brød tror jeg kan købe igen, det er sådan lidt mørkt. Altså det er meget typisk i skallen, hvor ligesom er i skorpen hedder det, ikke en skal. Jeg skal lige have en god fredagsbrød igen. Og nu vil jeg bare spise det her. Yes, kom.